I midten af Randers by finder vi afdeling 33 Skovsgadekvarteret, som ejes af Randers Boligforening af 1940. Nu står vi her på sådan en frostklar januardag 2019 midt i vores afdeling 33. En afdeling, som altid har blevet benævnt Skovsgadekvarteret, og en afdeling bestående af rigtig gamle bygninger, som har 100-200 år på bagen. Mange af dem er bygget direkte på grunden, og er virkelig, altså det er jo virkelig et unikt kvarter, det hernede. Den unikke afdeling består af 7 meget forskellige artede ejendomme. Fra fritliggende bygninger i 1,5 etage til sammenbyggede etageejendomme i 4,5 etager. I alt indeholdende 32 lejligheder, der er opført i perioden mellem 1850 og 1909. Det, der har været udfordring hernede, det har været, at de her boliger, som er overtaget af Randers Boligforening i 80'erne, de er svære at vedligeholde, netop fordi det er sådan nogle gamle bygninger. Og der er sådan nogle store krav fra kommunen, at når man skal vedligeholde de her bygninger, så må de ikke ændre udseende. Det er næsten kan minde om næsten at renovere den gamle by, fordi man må ikke lave noget op på den. Det har været et meget, meget stort ønske rigtig længe at etablere en helhedsplan hernede, så vi kunne få renoveret bygningerne, så de blev virkelig gode og sikre, sundhedssikre at bo i. I 2017 startede håndværkerne på renoveringen, og der var nok at tage fat på. For selvom ejendommen har været omfattet af en byfornyelsesrenovering i starten af 1980'erne, lider alle bygningerne i større eller mindre omfang af, at saneringen delvis blev gennemført af byggeteknisk dårlige løsninger, og de byggetekniske problemer omkring fugt og skalsikring ikke blev gennemført tilstrækkeligt til bundsgående. Problematikker, man løser med dette projekt, og som har været længe undervejs. Jeg blev valgt som formand tilbage i 2010, og i alle de år har vi snakket om renovering af den her ejendom, eller den her afdeling, og det har man også gjort i årene forud. Tomgangslejetabet var enormt stort. Det vil sige, at vi kunne ikke leje de her lejemål ud, fordi de var ikke nutidssvarende, så det kostede rigtig meget i tab ved huslejerne. Så vi skulle gøre et eller andet. Det hjælper ikke bare at stikke hovedet i busken. Vi må samtidig vælge mellem nogle løsninger, der alle sammen koster penge, men så må vi vælge den bedst mulige. Vi er som sagt endt i en løsning, hvor vi kun har 4 ejendomme tilbage, har frasolgt en håndfuld ejendomme. Men de ejendomme, vi så har tilbage, er til gengæld blevet rigtig gode og dejlige ejendomme. Og vi vil også gerne have beholdt de andre ejendomme, fordi de har også noget sjæl og noget over sig. Men nogle boliger egner sig rigtig godt til at være almene boliger, og andre boliger egner sig bedre til at være private boliger, fordi man kan foretage nogle investeringer og foretage nogle ting ved ens egen bolig, som man ikke kan gøre ved en almen bolig. Noget af det, der komplicerede renoveringen, var kvarterets særlige arkitektoniske værdier, og ikke mindst sanerings- og lokalplanernes målsætninger, som Randers Kommune administrerer ret restriktivt. Det er jo naturligt nok, at altså, kommunens bevaringsudvalg ønsker, at det skal fremstå som et kvarter, der ligner det, den periode, det nu er bygget i. Det gør det jo ikke, når man ser det her bagfra, fordi det er bagsiden. Så på bagsiden har vi fået lov til at renovere, så det ser flot ud, men ikke har det samme præg, som det havde dengang. Men når vi kigger på forsiderne, der var det et klart krav, at det skulle overholde en masse bestemmelser. Det skulle være trævinduer, facaden må det ikke, vi må ikke lave som sagt udvendig isolering. Så rykkede vi facaden nogle få centimeter, og det måtte vi ikke, fordi så lå det ikke på lige linje. Så det var svært, og derfor så var det de bygninger, som krævede allermest vedligehold, allermest renovering, og som vi også er sværest ved at sikre kunne blive gode almene boliger, som så blev frasolgt. Med salget af ejendomme og tilsagn fra Landsbyggefonden med en samlet anskaffelsessum på 35 millioner kroner, er projektet blevet en realitet til gavn for beboerne her og nu, men også i fremtiden. Når vi renoverer det her, så med store tilskud fra Landsbyggefonden, så er der krav om tilgængelighed. Derfor er der både over i Møllegade 5 og heroppe i Markedsgade 7 jo stillet krav om, der skal laves elevator, og det fordyrer meget. Til gengæld så er det også en fremtidssikring, og de kræver også meget mere omkring hulmursisolering og sådan noget, end private de nu gør. Så jeg vil sige, at den renovering, vi har foretaget, den står godt og flot om rigtig mange år. I slutningen af 2018 stod ejendommene færdig, og selvom lejerne er flyttet ind, ser formanden stadig forventningsfuldt fremad. Jeg er sikker på, at når nu det bliver forår og sommer, og vi får have og gårdmiljøet lavet færdigt, og der kommer noget grønt på og græs og så videre, så bliver det rigtig flot. Vi mangler at lave alle de her udenomsområder, så det får vi gjort, men det bliver rigtig lækkert at bo her, bruge forestillelse op på altanen og sidde om aftenen og få et glas vin og kigge ud over udsigten ud over hele byen og ud over Randers Fjord og sådan noget. Det er,
det bliver lejligheder, hvor der virkelig bliver rift om dem.